der har jeg fået en helt ny pjerrepikant, og den er faktisk så ny, jeg ikke engang selv har set den nu. Den kom med morgenpost i morges og ligger lige herovre. Ej, prøv lige at se, Josefine. Ham plakattrykkeren, han har sat elastik omkring den. Det er jo fuldstændig unødvendigt. Ned i lommen med den. Og se, så er jeg lidt spændt på, hvordan plakaten kommer til at se ud. Men han sagde til mig, Pjerre, det er faktisk den flotteste plakat, jeg nogensinde har lavet. Nu skal I bare se, hvad jeg siger så. Jeg har min nye plakat ikke blevet flot. Hvad siger du, Josefine? Er den forkert? Nej, den er ikke bare forkert. Den er fuldstændig forkert. For at se, hvad han har gjort. Han har sat munden derop, den skulle sidde dernede. Og det er hatten, den skal vendes om og sidde ned på hovedet og knapperne. Josefine, kan du se nogle knapper nogle steder? Åh, det er da rigtigt, det er da dem der. De skal sidde lige ned ad midten. Det er hvad, det duer ikke det her. Og jeg har fået en idé. Vi kan bare lave den om til noget andet. Vi laver den lige om til et puslespil, og så kan du få puslespillet med hjem. Og så kan du selv samle det, når du kommer hjem. Og tror du ikke også, du kan gøre det meget bedre end ham med kagetrykkeren, tror du ikke? Ja, det tror jeg godt, du kan. Jeg har faktisk at fortælle jer. Jeg har faktisk købt et puslespil for et stykke tid siden. Og det var en af de rigtig, rigtig svære. Der stod udenpå fra 2 til 4 år. Kan I gætte, hvem der samlede med kun 11 dage? Prøv at se. Nu har jeg lavet 64 brikker. Kan du også godt klare et puslespil med 128 brikker? Ja, det kan du godt, så laver vi det lige 128. Og ved du hvad, nu når vi er i gang, Josefine, så kan vi lige så godt lave 256 brikker. Sådan en. Ej, nu kommer jeg i tanke om noget. Inden du kommer hjem, så har du måske tabt nogle af stumperne. Ved du hvad vi gør? Vi pakker bare alle stumperne rigtig fint sammen. Og så var det jo lige lidt heldigt, fordi jeg gemte jo elastikken ned i lommen. Og den kan vi sætte udenom. Så skal jeg se, jeg har den lige hernede. Den er der. Den er væk. Og jeg synes lige, jeg lagde den i lommen. Nej. Åh, det er rigtigt. Det var slet ikke i den her lomme. Nej, det var over i den anden lomme. Selvfølgelig var det det. Nu skal I bare se, den ligger lige... Den ligger lige her, Josefine. Der var den. Den sætter vi udenom. Og når du kommer hjem, så samler du stumperne her. Vær så god. Jeg har glemt noget. Jeg har slet ikke fortalt, hvordan du skal samle stumperne. Prøv lige at se en gang. Kunne du ikke lige holde lidt i stikken? Når du kommer hjem, så tager du alle stumperne. Læg dem ud på bordet, hvor der er god plads til det. Og samle den sådan her, fordi så er den samlet rigtigt. Den er klar, Josefine. Den skal du have med ned. Tak for hjælpen. Og du må godt holde lidt i stikken. Bare du ikke skyde efter nogen. Tak for hjælpen. Tak skal du have.